går var det et år siden, jeg valgte at gå min vej, og du tikkede og bad mig om at blive hos dig. Ikke fordi, at du havde brug for mig, men fordi, at jeg havde brug for dig. Men det var begyndt at blive for farligt at følges ad, for du pressede mig hele tiden til mere. Bare en gang mere og en gang mere, lige en sidste gang. Men vores leg var som Ronja Birkspring hen over helvedeskabet, dømt til at gå galt. Og til sidst var det blevet en ensidig leg, og du var dukkeføren, der bestemte, hvornår vi skulle lege, og hvorfor. Jeg var bare dukken, der fulgte dig, når du hæv i din snore. Du har brug for mig nu, kommanderede du, og jeg adlød hver eneste gang. Så da jeg begyndte at snakke med en psykolog, blev du desperat. Du har brug for mig, hun har ikke ret. Jeg er din eneste venner. Du trak endnu hårdere i snorene, men jeg begyndte at trække igen. Jeg begyndte at hækle for at holde mine hænder beskæftiget, og jeg begyndte at høre lydbøger for at holde op med at tænke på dig, og jeg begyndte at træde endnu hårdere i pedalerne på min cykel for at få al den smerte, som jeg havde samlet indeni ud, og til sidst knækkede den sidste snor, du holdt mig fast i, og det er et år siden nu, og i starten skammede jeg mig over dig, når jeg kiggede ned over min krop, og de ar, jeg havde påført mig selv i vores lege, skammede jeg mig, for jeg var så smertefuldt bevidst om, at jeg havde haft så mange andre valg den vinteraften, vores veje krydsedes for første gang. Jeg kunne have valgt at gå en tur, men du fortalte mig, at det ikke hjalp alligevel, og jeg kunne have valgt at læse en bog, men du var for insisterende, og jeg kunne have valgt at sige til nogen, at jeg var faret vild i mig selv og mine egne tanker, omringet af en tåge af sorg, selvhad og selvmordstanker, som jeg ikke kunne se igennem, men du overbeviste mig om, at det var det værste, jeg kunne gøre, at sproget var min værste fjende, så jeg valgte dig, og selvom jeg skammede mig over dig i starten, at jeg holdt op med at bruge min tid på at leve i fortiden, så jeg skammer mig ikke længere, for jeg er blevet klar over, at du var en måde at overleve på, dengang jeg manglede et sprog for følelser, men nu ved jeg, at stilheden er min værste fjende. Så selvom du